Her er et trænertip, der kan forbedre din chippe- og pottebevægelse. Når vi chipper og potter, så er det vigtigt, at vi har så lidt bevægelse i kroppen som muligt. Det vil sige, at vi skal gerne have skuldrene til at lave en ren rotation rundt om rygsøjlen. En fejl, vi ofte ser i chip og pot, det er, at der bliver for meget bevægelse i benene. Det vil sige, at det svejer lidt for meget frem og tilbage i understellet, og derved kan det give ustabil kontakt med bolden og dårlig længdekontrol i potning. En god øvelse til at forbedre det er, hvis du kigger på billedet til højre, så slipper jeg køllen og lægger køllen op af mit ben. Og så klapper jeg hænderne sammen, og så herfra, så skal jeg lave en rokkebevægelse med skuldrene, uden at køllen den vælter ned fra mit ben. Derved kan jeg få lavet en mere stabil potte- og chippebevægelse og forbedre både kontakt med bolden og længdekontrollen.